Velkommen til Footboys. Jeg hedder Vilfred. Jeg hedder Oliver. Og i dag skal vi lave Trickshot Challenge. Og vi er de her to idioter med. Lad os komme i gang. Jeg synes ikke, det var så sødt det der med idioter. Men altså, nej, hvorfor kalder jeg det idioter? Det er noget mærkeligt noget. Vi starter simpelthen ud med at lave en crossbar challenge. Og vi skyder fra min trøje. Og det er en altså rigtig dyr trøje, så I må helst ikke træde på den. Det er for trøjen og ind på overlæggeren. Alle tror, at Adam er lidt talentløs i alt, hvad han laver, men det er han faktisk ikke. Nu skal I se, hvor god han er. Det der er, det er, at mit syn er super dårligt uden de her briller. Men med brillerne, der er det A-okay. Here we go. Ui! Det var tæt på, ikke? Hvad var det? Hvad var det? Det er ikke John Faxe nu. Jeg skal lige have noget klikmix. Tjek, hvordan jeg rammer overlæggeren. Er det fiberen, der driller? Det er en gammel DBU-skade. Tag den lige igen. Okay, nu rammer jeg. Oj! Det er lige og lever i låret, det gør den altså. Sådan! Jo! Jeg gider ikke det her. Jeg gider ikke spille fodbold. Okay, Vilfred, det er altså nu. Nu er det nu. Yes! Sådan! Woohoo! Var den hvide? Hvad er det for? Vi har ikke aftalt nogen los i røven straf. Nej! Hvornår aftalte vi los i røven? Hvad? Lige før. Hvornår var det? Var det noget, vi ikke hørte mig? Ja. Og hvorfor er det, at vi stopper? Bare fordi I har ramt overlæggeren, så stopper vi allerede. Ja. Men det var det, vi også. Må jeg lige høre, den der los i røven straf, er det noget, I to er blevet enige om? Ja. Den er først kommet overlæggeren siden. Men jeg ved altså ikke, hvor vild jeg er med. Nå, men vi må tage vores straf. Hvor kommer det til at gøre din nash? Ja. Hvorfor bukker I alt for ned? Men det er ikke bukke mig ned og så tage den direkte, altså. Jeg vil da godt kunne spænde i gluten. Okay, klar. Du starter. Hvem er der, der har fundet på det her pis? Det er mig. Kommer til at gøre sådan her. Hvor mange forsøg har I? Hvor mange forsøg? Jeg er 3. Vilfred laver reglerne as we go along. Ej, det var 4, jeg mente 4 forsøg. Jeg mente 6 forsøg. Det var los i røv challenge. Ikke los i ansigt challenge. Videre til den næste challenge, og den vinder Ella og jeg. Og så får I røven på komedien op til. Ja, det gør. Hvad nu, idioterne? Ja! Nå, vi har lavet challenge 1, og nu er det challenge nummer 2. Vi skal skyde fra trøjen, og så skal vi ramme ud i skraldespanden. Let's go! Ui! Hvor var det tæt på? Og det her, det er sådan, det skal gøres. Idioterne tabte igen, og nu skal vi fucking los med røven. Så prøver vi lige en gang uden bande. Bane, vel? Vi vandt igen, og nu losser vi dem. Alt hvad vi kan. Lige der vælger du at sparke som Ronaldo. Nej! Du har selectbold på ryggen. Det er for flot. Nej! Imponerende! I kan også prøve at sigte inderlåret her, og måske være heldige at snitte, undskyld, jeg siger det, en testikel. Det er en idé.
Willy, går du efter skulderblad eller testikel? Testikel. Testikel, okay. Det var challenge nummer 2. Nu går vi ned til tredje challenge, hvor at Adam og jeg skal spille mod de 2 skiderikker. Så lad os gå derned nu. Kom. Det er skydefodbold, det er brasiliansk skydefodbold det her. Ja. Og der er der præcis ingen regler, vi får. Tak for i dag. Vi vandt fandme. Pissemønne kunne ikke en skid alligevel. Ikke en skid. Top kampmåler. Ses, mand. Husk at subscribe. Ja. Hvem er det, de skal subscribe til? Footboys!